Hvis du har din egen virksomhed, så er du helt sikkert stødt på det her begreb på et tidspunkt. Og nej, det har altså ikke noget med rettigheder at gøre. Det troede jeg også første gang, jeg hørte det. Men copywriting, det er simpelthen bare alt, hvad der har med kommunikation at gøre, når det kommer til salg. Det vil sige, når du ser reklamer som den her, eller hjemmesider som den her, eller videoer som den her, så er det alt sammen copywriting. Altså, der er en person, der har siddet og skrevet de her tekster, for at gøre dem så konverterende som muligt, og sørge for, at så mange som muligt køber det, som vi prøver at sælge. Det er altså også en af de mest undervurderende ting at have styr på inden for forretning. Fordi hvis du kan skrive tekster, der virkelig connecter med kunden og appellerer til deres psykologi, så kommer du rent faktisk til at sælge. Hvis du gerne vil blive rigtig, rigtig god til copywriting, så vil jeg anbefale dig at læse den her PDF-fil. Du kan finde den gratis online, og så bare downloade den ned og læse den fra din computer. Det er hvad jeg har gjort, og du lærer seriøst alle markedsføringskoncepter, når først du har læst den. Hvis du vil have flere tips til